Hey YouTubians, time for a little vlog here on my YouTube channel. And this one is for the girls, but the gays can watch too. It's in Danish, so for all you American English people out there, check the subtitles. Når man er åben homoseksuel, så får man, som I sikkert ved, ret mange spørgsmål fra offentligheden omkring forskellige ting, der omhandler homoseksualitet. Og et af de spørgsmål, jeg får allermest fra piger, det er: Bjørn, jeg er usikker på min kæreste. Du bliver nødt til at fortælle mig det. Hvordan ved jeg, om man er homo? Okay, min umiddelbare reaktion er: Bitch, please! Få styr på din mand! Og så min anden reaktion: Er han cute? For jeg kan også godt snæve ham, du ved, bare for at teste. Bare. Ja, okay, nu skal vi heller ikke gå til yderligheder. Men om din fyr er homo? Altså, det er jo det simple svar, og det må jo være. Ja, det er han i hvert fald. Skal jeg have noget mere læb på mad? Nej, altså seriøst nok. Det er faktisk ikke nemt at vide, om din fyr er homo eller ej. For hvis du har mistanken, så er du svært med at komme af med den. Ikke fordi jeg vil fremme stereotyper, men det er altså nemmere at se på folks beklædning, deres stemmeføring, hvordan de bevæger sig. Altså, jeg bruger for eksempel mine hænder rigtig meget. Men når fyrene er inde i skabet stadigvæk, så virker stereotyperne altså ikke altid lige så godt. Og specielt ikke i Danmark eller i Europa generelt, hvor vi har mange metroseksuelle fyre. Heteroseksuelle har ikke noget problem med at vise deres mere feminine side. Så derfor kan det være rigtig svært lige at pinpointe præcis, hvad man skal kigge efter. Og man har jo altså hørt om piger, hvor deres fyre lige pludselig springer ud som homoseksuelle ud af det blå. Men det er jo ikke for at skade jer. Det er fordi, at når man er i skabet som homoseksuel, så er man bare generelt usikker på rigtig meget. Og man skal gemme det for omverdenen. Og at have en pigekæreste, det er altså en god måde ligesom at sige, at jeg er heteroseksuel. Ikke? Mega hetero. Men der er altså bare en eller anden sikkerhed i at have en pigekæreste. Fordi jeg så stiller folk bare ikke så mange spørgsmål. Altså selv jeg har haft en pigekæreste. Det har jeg, altså ærligt talt. Men så hendes reaktion, der så sprang ud som homoseksuel, det var sådan lidt: Ja, fortæl mig noget, jeg ikke ved, altså. Da. Så ja, den havde hun nok regnet ud for længst. Men de andre er altså ikke helt så heldige. Så her er mine råd til, hvordan I kan se, om jeres kæreste er homoseksuel. Det første tegn, du kan kigge efter, det er de stereotyper, som du kender. Læg mærke til de små slip-ups. Altså om der lige pludselig er et løst håndled et eller andet sted, som man lige pludselig retter. Som om at, ups, det var en fejl. En klassiker det er også, hvis man sidder med benene over kors, og så pludselig retter det. Fordi det er jo slet ikke mandligt nok. Så kan det jo være, at det er noget, han gemmer på. Fordi sådan noget, det går man altså og tænker på, når man ikke er ude af skabet. Men den allermest sikre metode, det er den her. Se på hans øjne. Helt tæt på. For øjnene, det er ikke kun spejlet til din sjæl. Det er altså også spejlet til din... Og I piger ved godt, at hvis der er en fyr, der laver elevatorblikket på jer... Hey. Hvad så? Sådan hjemme. Men sådan er det altså også for homoseksuelle. Ja, det kan jo godt være, at det ikke er brystet, når de kigger efter, men måske noget lidt længere nede. Men husk endelig på, det er noget, han gemmer. Så det kan komme i et bitte små glimt. Hvis I sidder fordybet i en samtale, og han pludselig kigger væk, læg mærke til, hvor han kigger hen. Og hvis du ser det gentagne gange, gang på gang på gang, af fyre, han kigger efter, så er det nok rimelig sikker. Men husk, der er altså også en chance for, at han er biseksuel. Jamen Bjørn, hvad gør jeg så, hvis jeg rent faktisk tror, at han er homoseksuel og gerne vil konfrontere ham med det? Ja, I kunne sætte ned med en god flaske vin. Eller... tre. Og så tage en snak om det. Det kan jo være, at du har set forkert. Det kan også være, at du har fuldstændig ret. Det vigtigste er, at du giver opbakning omkring det, hvis det skal vise sig, at han rent faktisk er homoseksuel. Og han har jo valgt dig som kæreste af en grund. Han synes jo nok, du er ret sød. Og jeg ved, hvad man siger. Det næstbedste efter en kæreste, det er da en gay best friend. Altså, hallo? Så husk, support. Og hvis du vil læse mere om det at springe ud som homoseksuel, så lægger jeg lige et link nede i skridtet. Fantastisk side, hvor der også står noget til dig som pårørende om, hvordan du skal reagere. Så håber jeg, at de tips og tricks var noget værd, og lad os så få de kæreste ud af skabet. Woohoo! Go team! Vi ses alle sammen. Rawr!